Hej, jeg er herude og demonstrerer mit nye våben, Zenit. Ja, chef, det er altså bare fordi, den hedder en Zenit. Nej, den hedder et Zenit. Altså en Zenit, chef. Kim Erik, for fanden. Ligesom den der i tuben, chef. Den der til pølserne. Gå så ud. Jeg må heller aldrig. Det er min reklame, det her. Så går jeg bare herover og snakker med dem. Som jeg sagde, Zenit er så... Kim Erik, jeg advarer dig for sidste gang. Det er sgu ikke en Zenit, Kim Erik. Hvad laver du? De kommer hen. Nej, vent, løb! Nej, løb! Nej. Nej, det kommer. Nej, jeg gider ikke det. Hvad løb for det? Jeg magter det. Jeg kan ikke mere. Det er slut. Hvad fanden skal man? Det hedder ikke en Zenit. Jo, nej, det hedder en kat. Jeg er sulten. Jeg gider ikke have, du finder på sådan nogle jobs mere.